Station 2 i aften om afstraffelse i narkomiljøet. Narkobusher bruger ekstreme midler for at inddrive gæld. Der kan vi alt muligt. Skruetrækker, trænsaks, en kanyle med noget i. Og virkeligheden overgår fantasien i narkomiljøet. Det må jeg tænke tilbage. Og kæft, hvor var jeg bange. De jagter folk, der har downloadet børneporno. Her er der en, der er bundet. Og når man er bundet, så er det den værste kategori. Gittes mand blev taget i at se på børneporno på sin computer. Vi har mistet vores familie. Det er konsekvensen. Manden her har fået til opgave at stjæle ved højlys dag. Jamen, der var bare en computer, der skulle til reparation. Alt for ofte ser man ikke, hvad der sker. Lige for næsen af en. Vi er nok lidt mere lidt målløse over den frækhed, at de har kunnet gøre det. En 11-årig pige blev fredags kidnappet og udsat for et seksuelt overgreb. Station 2 Efterlyst følger politiets jagt på gerningsmanden Trine. Ja, det gør vi. Vi er taget til Sydfyn, til den lille by, der hedder Østerskærninge. For hernede ved forsamlingshuset tæt herved blev den lille pige smidt af gerningsmandens bil, efter at han havde misbrugt hende seksuelt på bagsædet. Politiet jagter lige nu en mand, der er 45-50 år. Afklippede fingre, timelang tortur, vold med baseballbats og grensakse, det er blandt nogle af de straffemetoder, bander og pushere bruger for at inddrive narkogæld. Odense er en af de byer, hvor nogle af de værste overgreb finder sted. Vores reporter har begivet sig ind i en verden, de færreste danskere kender til. I Odenses kriminelle underverden er der ingen grænser for tortur og afstraffelser. Her gælder et helt særligt regelsæt. Hvis der er du seriøst til at lave noget lort, og du ender det, jamen, så ryger du bare på køreturen. Og når du egentlig sidder i den bil, så er du godt klar over, hvad der skal ske. Jeg har været med til TV-folk, pistole for panden af folk, grotrækker, trænsaks. Men når jeg tænker tilbage, hvor kæft, hvor var jeg bange. Maiken er studerende og bor i Odense. Hun har i øjeblikket en femcifret narkogæld til en pusher. Jeg tænker på det næsten hver dag. Hvad vil ens forældre sige? Altså, hvad vil de gøre, hvis man får skudt hovedet af? Altså. I begyndelsen ville hun blot prøve det hurtige liv med stoffer. Først hash, så en stor mængde kokain fra pusheren, efterfulgt af sms'er med påmindelser om betaling. Så gik der noget tid, og jeg var måske sådan lidt flabet og sådan noget. Så en dag blev jeg bare opsøgt af en af de fyre der, og blev troet faktisk med et oversaget jagtgevær, til at nu skal der så falde nogle kontanter. Hun havde tidligere set pusheren gennembanke folk, så de var i livsfare, og var derfor ikke i tvivl om, at det nu kunne gå helt galt. Så satte man noget på hug midt på fliserne og bare tudet og var helt fuldstændig væk. Altså, det var helt uvirkeligt jo, det der lige var sket, og sådan, jeg tænkte, at det er kun sådan, man ser i film. Altså. Maiken ved ikke, hvad pusherens næste skridt bliver, men spørger man 37-årige Simon, får man en idé om, hvad der kan ske. Han har brugt store dele af sit voksne liv på at drive narkogæld ind i Odense, og han kender alle metoderne. Der kan vi alt muligt. Skruetrækker, trænsaks, en kanyle med noget i, pistol, boldtræ, alt muligt. En hammer. Simon begyndte selv at tage heroin som 14-årig. 4 år senere begyndte han at sælge stoffer, og med det kom arbejdet, hvor pengene efterfølgende skulle kræves ind. Hvis man får klippet fingeren af, eller får klippet leder af en finger, jamen så altså, er ens gæld så ud af verden? Nej, det er den ikke. Det er bare en advarsel. Kirsten Fischer er operativ leder af Task Force Vest, der bekæmper organiseret kriminalitet i Jylland og på Fyn. Hun ser en bekymrende udvikling i de kriminelles metoder. Det er den der voldelige afstraffelse, altså det vi kalder personfarlig kriminalitet, men det er også de der mere bestialske ting, altså hvor man får klippet fingerled af, eller man bliver ramt af en strømpistol i knæene. Og vi har også haft et eksempel, hvor en person blev lagt ned i et bagagerum, og så blev der startet en motorsav. Så på den måde så er det sådan næsten filmklip. Det er jo den tanke, man får,
at det er derfra, man ser de der bestialske ting. Men det er altså ting, der har fundet sted. Simon har altså selv udført en del af arbejdet, men i langt de fleste tilfælde betalte han andre for at udføre afstraffelserne og inddrive sin gæld. Jeg har betalt nogle 1000 kroner for at kræve 200 kroner ind. Så. Hvorfor det? For at sætte sig i respekt. Ellers er der andre, der snyger en også. Så selvom du skulle bruge 1000 kroner på for inddrevet 200, så var det for dig en god forretning? Ja, ja, så er det 10 andre, der betaler deres gæld. Nogle af de værste historier om afstraffelser finder man i miljøet blandt narkomaner og narkoprostituerede. Her på Reden i Odense møder vi 39-årige Anja, der blev anklaget for at stjæle stoffer fra en pusher. Jeg blev taget til fange lige på vejen, hvor de kom løbende fire mænd efter mig. Og så blev jeg ellers borgerne inde i huset. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det var som at være med i en film. Jeg tror, jeg har grædt så meget i hele miljøet. Og det passer nok ikke helt, det har jeg. Men når jeg tænker tilbage, okay, for var jeg bange. Hun blev lænket og hejst op i et loft. Her befandt hun sig i 4 dage og fik en kartoffel stukket i munden. Jeg kunne ikke komme på toilettet. Måtte pisse og gøre de forskellige ting hængende. Og når det passede dem, så fik jeg et fix. Ellers så kunne jeg hænge og være syg. Og så på daglig basis fik jeg tæsk. Det kunne være med deres bare næver. Det var med håndklæder. Det var med bat. Hvad som helst. Og så er jeg af for mange gange, så blev det bare endnu værre. Anja arbejder stadig her på gaderne i Odense, men hun prøver på at blive stoffri. Nogle dage skal hun skaffe 6.000 kroner til sit narkomisbrug, og hun prøver at undgå gæld til pushere. At der er nogen, der kan få lov til at være så brutale mod et andet menneske, det forstår jeg ikke. Og man, ja, mener kun, at sådan noget foregår på film. Men det gør det altså ikke. For Fyns politi er det et ekstremt lukket miljø at arbejde i, men politiet kender godt til afstraffelserne, når de taler med misbrugerne på gaden. Men det, vi får at vide af dem, det kan vi ikke bruge i nogle sager, fordi vi lever i et demokratisk samfund. Det kræver, at vi kan dokumentere de ting, vi får at vide i retten. Og der er ingen fra det miljø, der stiller op i retten og udleverer nogen af dem, der sætter stof til dem. Men du har aldrig tænkt, nu skal det ud og bruge det her med hver løgn. Nu er der nogen, der skal stå til ansvar for det her, så nu siger jeg noget. Nej. Jeg tør sgu ikke, for at være ærlig. I Odense er der specielt et sted, pusher tager hen for at afstraffe skyldnere, Stige Ø. Om dagen fyldt med børn på legepladser, og folk tager derud for at nyde naturen og roen. Men for 37-årige Simon og Odenses andre pushere har det en helt anden funktion, når mørket falder på. Hvor mange sender man afsted for at udføre sådan en afstraffelse? 3-4 stykker. 2 bag i og 2 foran. Og så personen, som skylder. Vi satte jo bare og sagde, nu går det galt og sådan noget. Så kan man sætte med hammer i hånden eller et eller andet og køre psykisk på dem. Så de bliver rigtig nervøse. Og så vil de jo selvfølgelig forsøge at sige, at de nok skal skaffe pengene. Men så er det for sent. Vi har fundet dem jo. Midt på øen ligger denne gamle industrigrund. Her har Simon haft flere ude til afstraffelse. Jeg har været med til TV-folk, sætte pistole for panden af folk, givet folk gode idéer. Altså en overdosis? Ja, ja. Klædt folk af, har vi også gjort. Og vi har gjort mange mærkelige ting. Jeg kender nogle stykker, som har været ude at vente. Der foregår alt det ude, som kun foregår i en film. Og de mennesker, der gør det, må sgu ikke have det særlig godt med sig selv. Sådan var det mig jo. Altså, jeg tænker egentlig ikke over det. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til. Det er sådan, man overlever. I dag har Simon lagt sin brutale fortid bag sig, og han er flyttet væk fra Odense. Også Maiken med narkogælden har lagt sit liv om. Hun tager ikke længere stoffer og prøver at lade være med at bekymre sig om gælden. Man lærer at leve med det på en eller anden måde. Det er lidt svært at forklare, men man kan jo ikke gå, så ville jeg jo være et nervevrag nu, hvis jeg skulle gå og hele tiden tænke på det. Men der er nogle steder,
eller hvis jeg ser en bestemt person, der måske kunne ligne, eller sådan noget, så giver det lige sådan et gib i en, så tænker man ekstra over det. Man kan læse mere om Simons liv som pusher i bogen I Tusmørket. Se mere om den på tv2.dk. En kun 11-årig pige blev i fredags kidnappet og seksuelt misbrugt af en ukendt mand her i den lille by, der hedder Østerskerninge på Sydfyn. Politiet har fået et hav af henvendelser. Til trods for det er gerningsmanden stadigvæk ikke anholdt. Overgrebet her i Østerskerninge har rystet byens beboere. Jamen, første reaktion er jo, at det er ikke her, så noget sker. Fredag eftermiddag omkring kl. 14.20 stod den 11-årige pige af bussen her i krydset ved Brunsvej i Østerskerninge, tæt ved hendes hjem. Øjeblikket efter henvendte en dansktalende mand i en bordeaux-rød bil sig til hende. Hun troede, han ville spørge om vej, men da det gik op for hende, at han havde andre tanker, løb hun mod en nærliggende mark. Manden indhentede hende og hev hende ind i bilen. Han kørte hende rundt i området, inden han forgreb sig på hende på bilens bagsæde. Jeg synes, det er forfærdeligt, at sådan noget kan ske ude i vores lille lokalsamfund selvfølgelig. Det kan man slet ikke forestille sig, at sådan noget kan ske. Omkring en time efter, at den ukendte mand tvang pigen med sig, satte han hende af på Sømarksvej tæt ved Østerskerninge forsamlingshus. Politiet har fået flere end 50 henvendelser. De har afhørt adskillige mænd, men gerningsmanden er fortsat på fri fod. Henrik Justesen, I er nu 3 døgn inde i efterforskningen. Hvad er status på nuværende tidspunkt? Jeg kan sige, at status allerede nu er, at vi har faktisk 70 henvendelser fået fra befolkningen ud fra de oplysninger, vi har givet ud omkring campingvognsignalementet. Har I mistænkt det? Der er ingen mistænkte, men vi har fået henvendelser på flere personer. Som vi skal ud og tale med, eller har talt med? Dem skal vi tale med, og nogen har vi også talt med, ja. Lad os lige prøve at se på den mand, som I efterlyser. Altså en 45-50-årig mand. Han er 175-180 cm. Almindeligt til lidt kraftigere bygning. Han er lys i huden, og han talte dansk uden accent. Og så havde han en sort jakke på, muligvis en arbejdsjakke, lyseblå kobberbukser med et bælte, en sort hue, mørke sko og en mørk halsedisse. Hvad har pigen fortalt om hans adfærd? Jamen, hun siger, at han stopper op, da hun står på bussen, og indhenter hende, tager hende i bilen og beder hende om at lægge sig ned og markerer hårdt, at hun skal lægge sig ned. Så kører de så ned og holder ved det et plads her, hvor der er en campingvogn. Og efter at have forgrebet sig på hende, så er han egentlig, hvis man kan bruge det udtryk, når man har forgrebet sig mod en pige, ret omsorgsfuld. Han hjælper hende ligesom bindklæderne på og snører hendes sko. Hvad bruger sådan en oplysning til? Jamen, det fortæller os lidt om typen af person, vi måske også skal gå efter. Lad os prøve at se den bil, som han jo også er sat i forbindelse med. Den her ældre bordeaux-røde personbil med 4 døre, bagsæde og bagagerum. Den lugtede af tobaksrøg. Hvad er der ellers ved den? Og det samme kan hun så sige om personen. Hun føler også, at han lugtede lidt af tobaksrøg. Men det er, som sagt, en ældre personbil, muligvis af japansk mærke, men det er svært at sige. Hvis man har læst aviser, så har man hørt om den campingvogn, som du lige kort nævnte. Er den fuldstændig ude af billedet? Er den ikke interessant mere? Jeg vil sige, at den campingvogn, der er i avisen, der er fortæl på, og den campingvogn, vi efterlyser, er der ikke fortæl på. Okay. Tak fordi du er med os her. Er der nogen, der kan hjælpe Fyns Politi, så kan man altså lige nu ringe ind med henvendelser, og Fyns Politi ser klar på telefonnummer 66 14 14 48. Næsten hver anden dag bliver en person sigtet for at have børneporno på sin computer. Sidste år blev det til 161 sigtelser, som regel mod mænd. Ofte drejer det sig om tusindvis af billeder og film med børn, der bliver seksuelt misbrugt. Dommene for besiddelse af børneporno er ofte på kun få måneders fængsel, men sagerne har næsten altid store personlige konsekvenser, både for de mænd, der har haft børnepornoen, og deres familier. Det var en morgen, ligesom de fleste andre morgener. Jeg står op, går i bade. Min mand, han står op og laver kaffe og begynder at smøre madpakker og tage maden frem på bordet, og så vækker jeg børnene. For 1,5 år siden oplevede kvinden her enhver ægtefælles mareridt. Lige siden har hun båret det som en hemmelighed, som kun ganske få kender til. Nu fortæller hun station 2, hvad der skete den morgen, hvor politiet pludselig ringede på familiens dør. De kom med en ransagningskendelse, da min mand ser ud til at have været involveret i et chatforum på nettet, hvor han nok har modtaget nogle børnepornografiske billeder.
jeg bliver helt rundt på gulvet. Børnene er i køkkenet og spiser morgenmad. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvad jeg skal tænke. Kvinden ønsker at være anonym, så vi kalder hende for Gitte. Station 2 møder hende på et hotel et sted i Jylland. Gitte havde på det tidspunkt kendt sin mand i 23 år. Hun blev meget chokeret over, at han tilsyneladende interesserede sig for børneporno. Det må jo være rigtigt, når de siger det, men jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Og siger så, jamen, så er vores liv jo fuldstændig ødelagt. Vi har fået en DVD fra NISEC, og jeg skal nu til at kategorisere de forskellige videoklip. Hos Østjyllands Politi arbejder 6 medarbejdere blandt andet med børneporno. De efterforsker lige nu en sag, hvor en person er sigtet for både at besidde og dele børneporno på nettet. Materialet har de fået fra Rigspolitiets IT-efterforskningscenter NITEC. Det er en meget lille pige, det her i hvert fald. Men det er jo meget tæt optagelse, så man kan ikke se overkrop og ansigt. Hos Østjyllands Politi er det i cirka halvdelen af sagerne familiefædre, der har downloadet børneporno. Altså det kan være almindelige herre fra Danmark, fordi herre fra Danmark er det så nok ikke, men i hvert fald herre Danmark, ikke også? Som har eget hus og godt job, og det hele kører bare på skinner. Lige indtil vi kommer, så falder det hele fra hinanden. Der er helt tydeligt nogen. Der er i hvert fald en videoklip her, kategori 2. Ja. Børnepornomaterialet bliver opdelt i 3 kategorier, som går fra de milde tilfælde, hvor et barn optræder uden tøj på, til den allergroveste kategori. Hvis for eksempel, at man kan se, at barnet tydeligvis er under 3 år, så er det en kategori 3. Vi har set flere film, hvor man er helt nede i spædbarns alderen, og så er man jo ikke i tvivl. Kategori 3 kan også være, hvis personen er bundet eller fremstår som værende bundet. Hvad er det her? Hvad kan man være? Det er 10-12 år? Ja. Men ikke den der plejer at ende med at være en et af dem der? Ja. Jeg har set hende før. Der har hun i hvert fald haft samleje med en mand. Men nu står hun bare og tager tøj af til med musik. Cirka en gang om måneden tager betjente fra Østjyllands Politi ud og sigter en person for besiddelse af børneporno. Og i langt de fleste tilfælde får det store konsekvenser, når familien får kendskab til sagen. Vi kalder det faktisk, når vi kører afsted, at nu kører skilsmissepatruljen ud, som vi kalder det, ikke også, fordi at vi ved godt, når vi har været afsted, så ligger der en familie totalt i ruiner. Gitte valgte ikke at fortælle sine børn den rigtige grund til, at politiet var på besøg. Det første halve år betroede hun sig heller ikke til andre og gik med den store hemmelighed helt alene. Det kan godt være lidt rationelt, men jeg var så bange for, at de så skulle tage afstand fra mine børn, fra mig. Jeg synes, det er sådan meget tabubelagt. Det er meget stigmatiserende. Gittes mand indrømmede, at han havde downloadet børneporno. Han havde også chattet med en pædofil for at få adgang til billederne. Han siger, at det var en eller anden form for nysgerrighed på, hvad det var, eftersom ligesom nysgerrighed på alt muligt andet. Og jeg kan slet ikke forstå den forklaring. Fordi jeg synes, det er så langt ude. Man kan ikke være nysgerrig på alting. Der er ting, man må vide med sine værdier her i livet, at det er bare ikke okay. Der er ikke noget ansigt, men altså det er jo helt klart en af mine ord. Ja, det er bare, ja. Med guldneglelak på fingrene. Vi oplever, at mænd de sidder og kigger på nogle ganske almindelige voksenporno, og så bliver det lidt mere og mere kinky, hvis man kan sige det på den måde. Og nogle gange så bliver det sådan helt utræret, og så begynder man at kigge på børneporno. Sådan var det også for svenske Andreas Harne. Som barn blev han voldtaget og udnyttet seksuelt af ældre mænd. Som voksen blev han afhængig af porno, som han brugte til at flygte fra virkeligheden.
Det startede med almindelig voksenporno, men på et tidspunkt var det ikke nok. Når man har sett 10.000 samlag, så er det inte lika spännande längre. Då måste man gå vidare. Drogen måste bli starkare. Man behöver en starkare drog. Och det hittade jag i barnporren. Andreas Harne var en af Sveriges mest succesfulde journalister. Ingen vidste, at han mange timer i døgnet surfede porno og børneporno ved siden af sit job. For mig var det her ikke virkeligt. Det her var en fantasivärld, jeg trädde ind i. Om jeg havde börjat tænke på verkligheten og hur de her barnen mår og hur de faktisk bliver våldtagna, då hade jag inte klarat av det. Och så är det nog för alla som surfar barnporr. I 2005 blev Andreas Harne anholdt på sin arbejdsplads för besiddelse af store mængder børneporno. Han havde det så dårligt, at han måtte køres direkte på psykiatrisk skadestue. Jag förstod att mitt liv var slut. Och att min karriär var över. Och jag har en minnesbild av att jag tittade, jag fick vänta en stund på psykakuten. Jag har en minnesbild av att jag tittade ut genom fönstret och tänkte att nu är det slut, nu måste jag dö. Jag spurgte honom direkt om han någonsin hade övervägt att röra vid vores egna barn eller andra barn. Håll øje med, hvordan svarede han nu, virkede han afvisende. For Gitte fyldte tanken om, hvorvidt hendes mand også havde gjort noget ved nogle børn i virkeligheden meget. Han nægtede og brød grædende sammen, og han havde kun set på de her, og det var bare en fantasi. Gittes mand blev idømt 40 dages fængsel for besiddelse af 145 børnepornografiske billeder. Det blev også slået fast, at han ikke havde rørt ved nogen børn i virkeligheden. Gitte valgte at blive skilt, men hun kunne ikke fortælle omverdenen den rigtige grund. Jeg var nødt til at finde på en søforklaring. For konsekvenserne for børnene ville være alt for store, synes jeg, hvis det er, at jeg hjælper med til at skubbe på historien om deres far. Her er der en, der er bundet. Og når man er bundet, så er det den værste kategori. Hos Østjyllands Politi bruger man mange kræfter på sagerne om børneporno. Altså, vi synes selvfølgelig, det er en alvorlig forbrydelse. Og det, som vi samtidig også oplever, det er jo, at de siger, jamen, jeg har jo ikke gjort nogen børn noget, siger det så. Jamen, det er også rigtigt, de har måske ikke gjort det, men der er trods alt nogen i den anden ende, der har lavet en industri ud af det her, ikke også? Så der er jo nogle børn et eller andet sted i verden, der bliver misbrugt. På Andreas Harnes computer fandt politiet tusindvis af billeder og flere hundrede filmsekvenser med børnepornografisk materiale. Andreas Harne blev idømt 6 måneders fængsel. Kan du forstå, hvis der er nogen, der synes, at det her er en af de værste forbrydelser, man kan begå? Ja, verkligen. Og jeg mener, jeg har jo blivet voldtagen selv. Så jeg ved. Andreas Harne har siden været i intensiv terapi. Efter anholdelsen skrev han også den selvbiografiske bog Klædt af, som er hans bidrag i kampen mod børneporno. Men selvom Andreas Harne i dag holder sig væk fra alt porno, ved han, at han aldrig slipper af med sin fortid. Fængelsestraffet, det er jo egentlig inget problem. Om jeg havde sluppet alle andre sociale og private konsekvenser, så hade jag gärna suttit flera år i fängelse. Men det här är ett livstidsstraff. Jag är dömd på livstid. Och det måste jag stå ut med. Det måste jag acceptera. Men är det inte din egen skuld, de här konsekvenser? Har du inte själv satt dig i den här situationen? Absolut. Och jag menar, jag har försatt mig själv i den här situationen. Och jag ber inte någon om ursäkt på något sätt. Jag har tagit 100% konsekvenserna av det jag gjort. I dag är det 1,5 år sedan politiet stod utanför Gittes dörr. Både hennes och hennes barns liv är idag förändrat för alltid.
Vi har mistet vores familie. Det er konsekvensen. Jeg kommer til at tænke på det resten af mit liv. Og jeg ved ikke, om jeg nogensinde får tillid til en anden mand, som jeg tør at leve sammen med. Gitte håber, at flere mænd vil søge hjælp, så andre ikke skal opleve det samme som hendes familie. De tror, at de kan gemme sig, fordi de kan sidde inde på deres kontor, eller hvad de nu gør, bag en skærm. Men de kan slet ikke forestille sig de konsekvenser, det kan have. Strafferammen for at besidde børneporno er op til 1 års fængsel. Hvis man også har udbredt det systematisk, risikerer man op til 6 år. Her er en mand på vej ind på TV2 her i Odense ved højlys dag, og mens i hundredvis er på arbejde, vil han forsøge at stjæle elektronik. De fleste tyve gør, hvad de kan for at skjule sig, og kommer på tidspunkter, hvor de kan være i fred. Men nogle tyve er ligeglade med tilskuere. De begår tyverierne helt åbenlyst. Der bliver der vred. Jeg føler mig lidt dum. De har jo været utrolig heldige, men de har jo også været utrolig frække. Jeg kommer ligesom ind i lidt et privat område. Jylling Radio, det er Dan. I starten af september fik Jyllinge Radio et ubehageligt besøg. Det var lidt snedigt lavet. Listede en 50-tom ud af bagdøren, mens jeg servicerer okay. en kollega til ham. Denne mand, der ses på Jyllingecentrets tv-overvågning, kommer ind i butikken. Der står jeg bag disken, og jeg går ned til kunden. Han stiller sig her og spørger, hvad jeg kan hjælpe med, selvfølgelig klar. Imens han hjælper kunden, stjæler en mand denne 50-tommer tv-skærm til 15.000 kroner fra baglokalet. Havde jeg vendt mig om, så havde jeg set det. Sådan en størrelse som den her, den 50-tommer. Og det er sådan præcis den størrelse, han slæver afsted med. En mand. Hos Østjyllands politi kender de også til den slags åbenlyse tyverier. Ja, vi har blandt andet eksempler på, at to mænd i brune kitler, de er gået ind på et offentligt sted her i Aarhus og har afmonteret et tv-apparat, og så er de gået med det, hvor bagefter personale og vidner, de undrer sig også over, at det der fjernsyn, det skulle fjernes. Men det er jo den der frækhed, hvis man er tilpas stålsat i sit ærinde, og man bare nikker venligt til folk og går ind og har værktøjet med, jamen så er der utrolig mange ting, der kan lykkes. For at se, om det virkelig er så nemt at lave et åbenlyst tyveri, vil Station 2 lave et eksperiment. Kan det lykkes på en stor virksomhed med høj sikkerhed? En virksomhed som TV2. Kasper Ørum her er skuespiller. Vi udstyrer ham med et skjult kamera. Hans opgave er at lave et helt åbenlyst tyveri på TV2. Altså, jeg vil prøve bare at agte normalt, altså bare naturligt at sige, at jeg har et formål, og det her fjernsyn har jeg fået at vide, at det er gået i stykker, og nu vil jeg så tage det med mig. Og så må jeg se, hvordan de så tager det. I løbet af natten placerede vi adskillige skjulte kameraer på TV2 i Odense. Kun redaktionen på Station 2 er bekendt med eksperimentet. Første udfordring for Kasper Ørum bliver at komme ind på TV2. Alle indgange kræver adgangskort og kode. Han er lige ved at komme ind af TV2's bagindgang i første forsøg, men det mislykkes. Han skal dog kun vente få minutter, så skal en TV2-ansat ud. Okay. Mm. Han er nu inde på TV2. Spørgsmålet er, om han kan få held til at stjæle helt åbenlyst. Et sådan tyveri var netop, hvad der skete på lageret i Harald Nyborg i Tilst ved Aarhus. Der går personalet ned hele tiden, og vi udleverer varer mange gange i løbet af dagen. Alligevel skete dette for 3 uger siden. Et overvågningskamera filmer vareudleveringen. Denne mand stikker hovedet ind og holder øje med de ansatte. Han går derefter ind og tager 2 Samsung-fladskærme. En medgerningsmand står også i døren og holder vagt. Sådan som jeg vurderer det, så lignede det i hvert fald nogen, der havde forberedt sig lidt og sådan havde holdt øje med, hvad der skete hernede omkring. Men de 2 fjernsyn var ikke nok, og manden går ind igen. Som man kan se på overvågningsbillederne, går ansatte forbi flere gange, men ingen ser noget. Der er ikke nogen af dem, der har registreret noget som helst. Hvordan har de det med, at det er sket lige? De synes da også, det er ubehageligt. Rigtig ubehageligt.
Vi bliver gjort opmærksom på, at det er en kunde rent faktisk, der ser, at der går nogen med to fjernsyn. Gerningsmændene er ikke fanget. Vi er tilbage ved eksperimentet på TV2. Skuespillerens opgave er at lave et åbenlyst tyveri. Her går han ind i Sportens redaktionslokaler. Der sidder blandt andre to personer lige ved døren. Alligevel lykkes det ham at skrue et audiometer af. Sådan et koster 20.000 kroner. Nu går han ind på det allerhelligste af TV2. Newsroom, hvor nyhederne sendes fra. Der er mange mennesker i lokalet. Han tager et fjernsyn og hovedtelefoner. Ingen reagerer på, at en ukendt mand går med inventaret. Ifølge politiet er der en grund til, at tyven slipper så let på TV2. Jamen mange gange så er vi nok lidt for blufærdige til ligesom at gå i kødet af folk og spørge, hvad er det, der er egentlig herinde? Og ligesom gå lidt til dem, fordi det er så ligesom, det er nok legalt det her, det er der sikkert andre, der har styr på, og det er heller ikke mit job at være sikkerhedsvagt her. Altså, vi lader mange gange sådan tingene passere lidt, fornemmer vi. Men en gang er skuespilleren faktisk ved at blive opdaget på TV2. Hos økonomi undrer de sig over, hvem han er. Jamen, der var bare en computer, der skulle til reparation, som jeg er usikker på, var. Hvilket var? Hva? Ja. Nej, men jeg fik at vide, det var en af de første her. Alligevel blev økonomi en skrivemaskine fattigere. 20-kosterne lægger han i en bunke. Og han fortsætter tyverierne. Skal jeg prøve at se. Den ligger her. Hvor man kan se, hvordan den simpelthen er klippet over. På Handelsfagskolen i Odder fik de for en måned siden stjålet 12 bærbare computere. De blev stjålet ved højlys dag fra husets travleste rum. Det er faktisk meget usandsynligt, at det er tomt, så for det første har de jo været utrolig heldige, men de har jo også været utrolig frække, at de simpelthen vader ind her, og så satte sig på, at de kan nå at klippe 12 computere, samle dem sammen og gå ud af døren herovre. På disse overvågningsbilleder fra rummet kan man se tyvene bevæge sig rundt. Mens en holder vagt uden for billedet, klipper de andre 12 stålkabler over til computerne. Det sker, mens Lone Christiansen sidder bare få meter væk. Jeg er jo rystet, altså virkelig. Men altså, jeg kan jo kun lige se de der to PC'er, der står derovre. Og det er jo så også dem, der er tilbage. Som man kan se på billedet, forsvinder tyvene ud af en branddør. I favnen har de 12 bærbare computere. De flygter i denne hvide bil. Alt sammen skete helt åbenlyst, og på skolen ser de intet morsomt i, at sådan et tyveri har ramt dem. Vi er nok mere lidt målløse over den frækhed, at de har kunnet gøre det, og også at det ikke har taget længere tid. Tyvene er endnu ikke fanget, og computerne er heller ikke fundet. Vi er tilbage på TV2. Skuespilleren Kasper Ørum har nu opholdt sig på TV2 i 32 minutter, hvor han har stjålet løs. Ingen har opdaget tyven. Spørgsmålet er, om han kan komme ud med 20-kosterne, uden at blive opdaget. Nej. Kan du lige holde mig i døren en gang? Jeg skal lære nogle ting. Tak, og kan den holde? Jeg er hurtig ud. Jeg skal det her. Yes. Jeg har lige den sidste. Kan du tage den? Den lille skærm. Så. Den skal bare lave. Tak. Hej. Ja, lige meget. Byttet er omfattende. Et audiometer, hovedtelefoner, en skrivemaskine, to skærme og en bærbar computer. Hvis TV2 skulle ud og købe tilsvarende nyt udstyr, vil det koste 43.000 kroner. Jeg synes, det er mærkeligt, hvorfor der ikke er flere, der spørger til mig omkring, hvad fanden har du gang i eller noget. Altså, de kigger, de løfter lige hovedet en gang, og ellers er der ikke noget værd at bemærke. Altså. På TV2 var ingen klar over, at Kasper Ørum havde stjålet tingene lige foran dem. Tror du, det lykkedes ham at stjæle noget herindefra? Sikkert, han rodede lidt på det bord her, i hvert fald så gik han videre. Ja. Jeg tænkte, det var en eller anden kameramand, eller et eller andet, jeg ikke havde mødt før. Så. Også i newsroom gik tyven lige forbi de ansatte. Selvfølgelig er det ikke i orden, at man kan gå ind og stjæle, men jeg tror ikke, at man kan
Jeg tror, det er svært at opdrage medarbejdere, alle medarbejderne, til på den måde at være opmærksomme. Et sted spurgte de, hvad tyven ville. Alligevel klarede han frisag. Du spurgte ham om noget. Hvorfor spurgte du ham om noget? Jamen, fordi jeg kendte ham ikke. Kan du lige holde mig der en gang? Jeg skal lige have nogle ting. Heller ikke den ansatte, der hjalp forbryderen med at bære tingene ud, opdagede noget. Jeg når ikke at tænke andet end, jamen selvfølgelig er det en eller anden tekniker, som selvfølgelig havde sin berettelse herinde, fordi det har jeg set før med Canon-folk og hvad der nu er. Så jeg tænkte, jamen selvfølgelig har manden der en berettelse til at være herinde, og selvfølgelig hjælper jeg ham ud. Forsøget på TV2 viser ifølge politiet netop problemstillingen. Øjne og ører skal holdes åbne. Altså vi må nok erkende også, at vi lever ikke længere i Morten Koch-tiden med bølgende kornmarker og Poul Reichert, og at tyveknægte, de har sådan en halvmaske på, ligesom i Bjørnebanden. At mange af de her kriminelle, det er jo altså banditter i habiter, hvor det lykkes dem at komme meget langt ind i organisationen, inden de bliver afdækket. Tilbage i Jyllinge, her fik politiet hurtigt fanget tyvene, efter de stjal en 50-tommer tv-skærm. I butikken er Dan Nordan blevet klogere. Jeg er meget ops på, at bagdøren er lukket. Og så holder jeg måske øje med, hvem der går og kigger ind i vinduerne. En person, der kommer ind i forretningen, bliver betjent som altid. Men det er svært at spotte en tyv, det ved du nu. Det kan man ikke, åbenbart. På tv2.dk kan man se, hvordan Højskolen Østersøen mistede Børge Mogensens stole for 140.000 kroner. Tyvene slog til i et lokale fyldt med elever. Og så for en god ordens skyld, så har TV2 strammet op på sikkerheden. Nu til rambuktyverier. To gange inden for ganske kort tid har ukendte mænd raseret to banker i Nordsjælland. Trine, du har seneste nyt. Det har jeg, ja, for noget tyder nemlig på, at det kan være de samme mænd, der har forsøgt at stjæle bankboksene hos Danske Bank i Nivå og Danske Bank i Nærum. Forbrydelser, der har givet massive ødelæggelser, men meget ringe udbytte. Det her syn mødte folk på Nærum Torv mandag morgen den 1. oktober. En stor gummiged er efterladt ude foran en totalt smadret Danske Bank. Og der er en helt særlig grund til, at det netop er dette scenarie, folk i byen vågner op til. På bankens overvågningsbilleder, der er optaget natten forinden, kan man nemlig se rambuktyveriet i fuld gang. Og læg nu mærke til, hvad der sker, da gummigeden forsøger at brage ind i banken. Den kører imod banken for at få grabene ind og hæve ud her, men hjulene løfter sig, og taget, der går noget overdække ud her, og toppen af gummigeden rammer simpelthen mod taget, der gør, at den mangler lige en meter til to, inden den når helt ind. Så man har måske ikke lavet sit forarbejde godt nok? Nej, det har man nok ikke. Gummigeden er lige netop for høj til at kunne køre ind under halvtaget, og de fire gerningsmænd må efter at have aset og maset opgive at flå bankboksen ud af banken, og de flygter uden udbytte. Rambuktyveriet i Nærum har mange lighedspunkter med en anden forbrydelse, der blev begået blot 9 dage tidligere, lidt nord for i Nivå. Sådan her så der ud hos Danske Bank i Nivå-centret fredag morgen den 21. september. En bobcat er efterladt inde i banken, og overvågningsbillederne fra banken giver os forklaringen. Natten forinden har fire mænd forsøgt at køre en bobcat rundt inde i banken, for derved at kunne mase bankboksen ud igennem bygningen. Og boksen kommer der også ud, og efter stort møje og besvær får mændene bukseret den op på den medbragte trailer. Men heller ikke denne gang får de fire mænd noget udbytte. Politiet finder nemlig kort tid efter både trailer og bankboks efterladt med indhold. Vi har fra stedet sikret mange spor. Vi har sikret spor fra både de to køretøjer, altså traileren og bilen. Vi har sikret spor fra boksen, plus vi har fundet de fire dragter liggende i Nivå, der løber lige omkring stedet. De var drevet med op ad åen, men dem har vi sikret og forventer også at finde spor i dem. Politiet i Nordsjælland har arbejdet med de to rambuktyverier i 4-5 uger nu, og der er flere ting, som går igen. De træk, der går igen, det er jo, at der bliver brugt entreprenørmaskiner til at få frigjort de her pengeautomater. Det er tidspunkterne, det er Danske Bank, og så er det antallet af gerningsmænd. Spørgsmålet er nu bare, hvem er de fire mænd? Overvågningsbillederne har ikke kunne give politiet mange svar. Mændene er nemlig så godt maskeret, og forbrydelserne er begået om natten, så de har kunne arbejde fuldstændig uforstyrret. Ingen har hverken set eller hørt dem.
Vi prøver at søge oplysninger hver dag ude i miljøerne for, hvem der eventuelt kunne give os nogle oplysninger. Men vi er ikke kommet til noget endnu, der giver os noget. Der er imidlertid en lille detalje, der kan vise sig at få stor betydning for politiets efterforskning. Politiet har nemlig fået øje på en bil på overvågningsbillederne fra Nærum. Bilen ses kun ganske kort her øverst i billedet. Ifølge politiet er det en rød kassevogn, som gerningsmændene kører væk i, efter at de har opgivet at få bankboksen med sig. Politiet har ingen oplysninger om hverken registreringsnummer eller model, men bilen kan altså være nøglen til at opklare måske en eller begge forbrydelser. Nu ved vi jo selvfølgelig ikke, om de står bag andre rambrugteori. Det kan jo være, at det lykkedes dem i andre sammenhænge. Altså, min opfattelse er, at det her det er ikke første gang, de har gjort det. Det bliver nok heller ikke sidste gang. Så vi er meget interesserede i at få en klo i dem og få dem stoppet i deres gerning. Den røde kassevogn, som mændene kørte væk i efter rambrugteoriet i Nærum den 1. oktober, vil politiet altså meget gerne have nogle henvendelser om. Kender I nogen, der har en rød kassevogn, eller eventuelt har fået stjålet en, eller har man andre henvendelser i sagen, så kan man lige nu ringe på 49 27 14 48. Fyns politi har stadigvæk ikke anholdt nogen for en påsat brand i et rækkehus i Søndersø. Husets ejer, 80-årige Esther Hansen, tog på efterårsferie, og da hun vendte hjem, ja, der var alt indvendigt i huset brændt væk. Politiets teknikere har efterfølgende fundet tegn på, at der har været indbrud i huset, så noget tyder altså på, at en eller flere gerningsmænd har forsøgt at slette deres spor ved simpelthen at sætte ild til huset. Og så har jeg jo sådan en tallerkenrække der med mange gamle ting på. De er jo væk. Esther Hansen på 80 år viser rundt i det, der indtil for 16 dage siden var hendes hjem. Det var en flot køkkendisk. Alt, hvad hun ejer og har, forsvandt i flammerne. Så det var simpelthen så dejligt det hele. Man lærer der også mere. Det her er, hvad der er tilbage i rækkehuset i Søndersø. For kullet minder ligger spredt efter det, der ifølge politiet begyndte som et banalt indbrud. Det er så uhyggeligt. Og endte i en påsat brand. Jeg har ikke andet det tøj, jeg står og går i. Der er intet tilbage. Intet. Alt er ødelagt. Ved midnatstid natten til den 13. oktober brød en eller flere ukendte gerningsmænd et vindue op til Esther Hansens stue. Hun var ikke selv hjemme. Men naboen hørte, at nogen rodede rundt. Da jeg går i sengen, der går der et øjeblik, så hører jeg, ja, lyden. Det lyder som en skuffe, der blev åbnet og lukket, men så blev der helt stille bagefter. Og så tænker jeg, der var ikke noget alligevel. Og så begynder der at komme en masse larm, som umiddelbart ikke hører til ind i lejligheden, og jeg ved, at hun ikke er hjemme. Men ved ikke, hvad det er, så vælger jeg at kontakte politiet. Efter at tyvene havde endevendt hele huset, satte de ild til det. Og inden politiet nåede frem, stod hele huset i lys lue. Billederne her viser brandfolk, der er i gang med at efterslukke ilden. Ja, for at sige, så er jeg jo blevet en gammel kone, og jeg har jo samlet på mange, mange ting. Og ja, billeder for både børn og børnebørn og oldebørn og det hele, det ligger jo hulter til bulter. Der er jo intet. Og Mester Hansen nogensinde kan flytte hjem på Lykkehøj igen, vides ikke. Indtil videre bor hun hos sine børn. Og så, ja, så håber jeg, har så meget mod, at jeg kan flytte ind igen, når det bliver gjort i stand. Jeg lover ikke noget af det. Og politiet vil meget gerne høre fra seere, der kan have set mistænkelige personer i området omkring Lykkehøj 17A i weekenden op til efterårsferien, altså natten til lørdag den 13. oktober. Fyns Politi tager imod opkald, og der kan ringes på 66 14 14 48. To sager er opklaret siden sidst. Politiet har fået gennembrud i de mange røverisager mod dagligvarerbutikker i Sydsjælland. 7 røverier var gerningsmændene mistænkt for at stå bag, og da vi viste overvågningsbillederne, blandt andet her fra Superbest i Faxe Ladeplads, fik politiet adskillige tip fra seerne. I alt 4 mænd er nu anholdt og varetægtsfængslet. Også overvågningsbilleder fra en Superbest i Bagsvær fik seerne til telefonerne. Mange ringede ind med bud på, hvem de to mænd er, som fyldte en indkøbsvogn op med varer og forsøgte at smule dem ud af butikken uden at betale. Og det hele endte med, at de efterlyste meldte sig selv, da de også havde set tv. De er nu sigtet for tyveri og har erkendt. Begge mænd er 26 år.
Læs mere på vores hjemmeside tv2.dk. Rolig med Grønlands politi. Grønland har sin egen politiskole, og vi har fulgt en af politieleverne, mens hun er i praktik på Nuuk politistation. Vi begynder med en sag om falske penge, som en af de nyuddannede politibetjente bliver sat til at opklare. Vi er i Grønlands hovedstad Nuuk, en lille by med godt 16.000 indbyggere. På trods af de få indbyggere er der stadig masser af arbejde for de grønlandske betjente. De seneste dage er der eksempelvis fundet falske 1.000-kronesedler i omløb. Klok. Julius Sandarovic skal forsøge at opklare, hvor de alt 7 falske 1.000-kronesedler kommer fra. Hun blev uddannet politibetjent for bare et år siden fra den grønlandske politiskole. Nu er der en kollega, der er fri, der har ringet ind og sagt, at han har set en af de personer, der er mistænkt til at have sat de her 1.000-kronesedler i omløb. Så vi skal lige over og have fat i den person og finde ud af, om det er ham. Vi skal lige have dig med en tur ind på stationen. Hvorfor? Fordi vi skal lige undersøge nogle sager. Der var fem i dag, og det var en rar vind. Der var den, der bestod. Inde på stationen forklarer manden, at han har fået den falske 1.000-kroneseddel af sin datter. Han erkender også, at han har betalt med en 1.000-kroneseddel. Okay. Han er blevet sendt i byen eller noget. Okay. Godt, Julie skal nu forsøge at finde frem til mandens datter og fastslå hendes rolle i sagen. Det er i ringen, og I har fået den op her. Alma Mikkelsen her til højre er ude på patrulje på en af sine sidste vagter i praktikken, inden hun skal tilbage til politiskolen, da hun ser en lastbil, hvor et barn sidder på skødet af føreren. Hej. Kører godt, det går da. Vi kunne ikke undgå at bemærke, at der sad et barn på skødet der. Så du bliver sigtet for overtrædelse af færdselsloven. Ja, og det bliver så en bøde på 500 kroner. Må jeg lige komme ind en gang? Jo. Hej. Julie har nu fundet frem til manden med de falske penges datter. Vi har en masse falske 1.000-kronesedler i omløb, og vi har forstået, at du har givet en 1.000-kroneseddel til din far i går. Han sidder nede på politistationen endnu. Så derfor bliver vi lige nødt til at undersøge. Ja. De to betjente skal ransage kvindens lejlighed for at se, om hun har noget at skjule. Jamen, vi skal jo se, om der ligger flere af de her 1.000-kronesedler, eller et eller andet, der indikerer, at man har haft gang i noget. Nu ved vi selvfølgelig ikke, om det er hende, der har lavet det. Under ransagningen finder Julia en ægte 1.000-kroneseddel i kvindens besiddelse. Og hvor ser du den her, den er fra? Banken. Den er fra banken. Og det er fra i onsdags. Har du sådan et kontoudtog, om du har været nede her? Nej. Kig på den her. Der er både tråd i og vandmærker. Jeg tror, den er hun, den her. Ja, ikke? Så. Har du hørt noget tale om nogle falske 1.000-kronesedler? Er der nogen, der tænker sig at lave den? Kvinden skal nu med på politistationen til videre afhøring. Og så tager sæle på. Ja. Højst mærkværdigt viser det sig, at den ægte 1.000-kroneseddel spiller en central rolle i sagen. Da vi sammenligner den 1.000-kroneseddel med de 1.000-kronesedler, vi har fået ind, at de har samme serienummer, så vi jo så går ud fra, at det er den 1.000-kroneseddel, der er blevet kopieret efter. Så hun har bare puttet den ægte ned, og så kopieret den, og så taget og vendt den om bagefter, og så limet de to sider sammen. Der er nogle sorte streger her, ligesom man skal klippe efter. Og her kan du også se den. Jeg kan se, om der er. Der er ikke rigtig noget at se på bagsiden. På trods af beviserne vil kvinden intet indrømme, så Julie må lægge sig i selen for at få sagen opklaret. Om aftenen går brandalarmen på Nuuks Universitet. Nu ankommer ud til Edemarfik. Umiddelbart kan vi ikke se noget røgudvikling eller noget, men vi undersøger lige, og brandinspektøren han er ankommet. Nå, det skal. Det er bare det her. Ja, popcorn. Hvem har lavet popcorn? Ja, vi har lokaliseret det. Der er noget
popcorn, der bliver brændt af på vækvognen i smutterbejde. Falsk alarm, men de brændte popcorn får alligevel konsekvenser. Brandvæsenet sendte efterfølgende et erstatningskrav på 8.000 kroner for den falske alarm. Universitetet skal så tage stilling til, om de selv eller pigerne skal betale. Sagen om de falske penge har trukket i langdrag og givet Julie mange timers overarbejde. Men efter 8 timers afhøring og 4 ekstra anholdelser, indrømmer kvinden med den ægte 1000 kroneseddel det hele. Efterhånden, som vi får forholdt hende, de beviser, vi nu har i sagen, så stopper hun op og siger, når hun egentlig gerne fortælle sandheden, og erkender så, at det er hende, der har lavet de her 1000 kronesedler. Og så kan den nyuddannede betjent Julie endelig holde fyraften. Det er dejligt at få og mærke, at der er tillid til en på den måde, og man får lov til at stå for sådan en sag. Der er endnu ikke faldet dom, men kvinden kan højst sandsynligt se frem til en fængselsstraf på omkring 6 måneder. Alma Mikkelsen øver selvforsvar på politiskolen. Træningen er vigtig, for politibetjente under uddannelse i Grønland skal ofte være forberedt på mere end danske politielever, da der er færre betjente til rådighed. Min indtryk er, at de oplever masser af ting her i Grønland. Mange forskellige sager, altså fra tyveri til drabsager. Netop selvforsvarstræningen kommer Alma til hjælp, da hun bliver kaldt ud til et slagsmål nær en af byens beværtninger. To danske mænd er kommet op at slås med nogle grønlandske taxichauffører, og manden på jorden bløder kraftigt fra næsen. Og HS, kan du ikke lige rekvirere en ambulance ud til... Jeg er nødt til at komme ind. Mutten. Tag ham. 02. På den måde ser jeg rigtig ud fra ham. Ja. Er du okay? Ja, det er færdigt. Hold lige op med sæderne. Hvad er det, du stod ude i din fucking taxa? For at provokere mig! Nej. Jo! Du fanden, røg et hjælp ud af taxaen, din nar! Ja. Nej, jeg er pisse ligeglad med. Så du så græder med? Det er pisse her. Ole! Fucking drengerøv, mand! Prøv lige at holde dig, Ole! Jeg er pisse ligeglad. Prøv lige at være. Hold dig rolig, for hold dig rolig. Vi prøver at finde ud af det her, ikke også? Nej, prøv ikke at finde ud af en skid. Hvorfor snakker I ikke med de to fucking nar? Ja, fordi du bliver ved med at råbe. Så kan vi nemlig ikke snakke med dem, vel? Jeg er pisse de der perkersvin derovre. Ja, da den ene mand kommer med racistiske udtalelser, tager betjentene fat i ham. Men det får den anden mand til at gribe fat i betjentene. Hvad med at rykke i mig? Jeg gør ikke en skid, mand! Hvad er roligt? Jeg gør ikke! Og betjenten må give manden peberspray her til højre. Så kom med den anden hånd også. Tag så den arm om på ryggen, og jeg siger det til dig. Ja, men jeg kan ikke nu. Hvornår er du skal flyve mig tidlig? Nej, slap nu, han skal flyve mig tidlig. Jamen, der skal du gå væk, når han siger det. Ja, ja. Prøv at høre, var det her i Danmark, så er vi blevet anholdt helt pisset. Det ved jeg godt, men det er ikke Danmark, det her. Nej, nej, det er også glad ved, så er det spillet. Efter at have fået peberspray, falder de to mænd ned, og Alma tager dem med på politistationen. De får en bøde på et vist antal beløb, men ellers så bliver de løsladt her i løbet af natten, efter en sigtelse og endelig afhøring. Her i november optager politiskolen i Grønland igen nye aspiranter. Vi skal tilbage til Øster Skerninge på Sydfyn, Trine, for at høre, Trine, om der er noget nyt i sagen om sexovergrebet på den 11-årige pige. Jamen, der er faktisk mange seere, som har ringet ind kontinuerligt gennem hele aftenen, Henrik Justesen. Hvilke er de mest interessante henvendelser? Jamen, vi har fået en del henvendelser fra personer, og vi har også fået en anonym henvendelse, som går på at pege på en bestemt person. Og der er selvfølgelig nogle af de her, vi kigger på og prioriterer selvfølgelig de her henvendelser, der har været i løbet af aftenen. Den henvendelse, I har fået omkring et navn, vil det sige, at der er en, der peger på en person og siger, at det kunne være ham? Det er en, der peger på en person og siger, at det kunne være ham. Er den interessant? Det får vi at se. Hvad gør I så nu? Jamen, vi gør simpelthen det, vi stadigvæk tager imod de her henvendelser, der kommer, og de bliver prioriteret, og så arbejder vi ud fra det. Tak fordi du var med her. Man kan ringe til Fyns Politi stadigvæk på 66 14 14 48.
Om lidt er der 22 nyheder, og Peter Grønborg, hvad har I gang i? Ja, om få timer forventes orkanen Sandy at ramme Maryland og andre steder på den amerikanske østkyst. Lige nu ligner det den kraftigste orkan, der nogensinde har ramt det amerikanske fastland. Vi har 4 korrespondenter klar til at fortælle seneste nyt i nyhederne om lidt. Ja, som Peter Grønborg sagde, det er lige om lidt på gensyn. Når man vil finde de bedste, skal alle øvelser gennemføres. Hvad siger du? Jeg kan ikke. Du kan ikke? Jeg kan ikke, ja. Uanset hvad.